Huset her bag mig, det stammer fra landsbyen Vierslev, og det er sådan et landhåndværkerhus, der har boet forskellige, som ikke havde jord til at leve af, men levede af deres håndværk. I 1890, som er det årstal, det er indrettet efter, der boede der to husstande, kan man sige, i huset. Der boede Jørgen Jensen, som ejede huset, og han havde en husbestyrerinde. Hun boede formentlig op på kvisten. Og i den anden del af huset, der boede en sneker, Christian Laurits, med sin kone og deres to børn. Lad os gå ind og se, hvordan de boede. Jørgen Jensen, som ejer huset, han er 79 år i 1890, og han købte huset her i 71 for de penge, han havde fået for at sælge sin slægtsgård. Så nu lever han af sine midler, men de har jo bare ikke været så rigelige, fordi han laver altså også kurve og træsko for folk ved siden af. Han bor i hovedparten af huset. Han bor her. Han har den her fine stue med tapet og gardiner og plyssede møbler. Så har han en dagligstue, vi kommer ind i om et øjeblik. Så har han selvfølgelig sit sovekammer, hvor han også har sit adgangen til sit spisekammer. Han deler nemlig køkkenet med lejerne, men spisekammeret det er hans eget. Her i dagligstuen der er der tændt op. Måske kan I både se og høre det. Det er selvfølgelig snydt, for vi kan ikke have levende ild i huse, hvor der ikke opholder sig nogen hele tiden. Men det lyder og lyser lige præcis nok til, at det gør det nemmere for os at forestille os, at Jørgen han sidder her i varmen og læser avisen, mens han bakker på sin pige. Vi kalder det digital levendegørelse, vi har prøvet det i forskellige sammenhæng. Det er ikke for at snyde nogen, det er bare for at understøtte den oplevelse, vi gerne vil give af, at der faktisk har boet rigtige mennesker i de gamle huse. I kammeret her og i sovekammeret inde i siden af, der boede så de fire personer i snedkeren Christian Laurits' familie. Det var ham selv, hans kone, hendes datter og deres fælles barn Harald på 5. Datteren er 13 år på det her tidspunkt, så de har boet lidt tæt. Prøv lige at forestille jer, hvis de var udsat for det samme, som vi er lige nu, hvor vi mest skal holde os inde i vores hjem. Det ville ikke være sjovt. For at gøre historien om de her gamle huse nærværende, så undersøger vi historien om de mennesker, der har boet her. Og der er altid noget, der er lidt særligt. I den her familie, der har man åbenbart haft sådan en nedarvet tendens til at blive mødre uden for ægteskab. Fordi hustruen her, hun blev selv født som uægte barn, som der står i kirkebogen i 1842. Hun bliver så gift senere med Christian Laurits, men har et barn fra tidligere med ind i ægteskabet, nemlig Karen Dorthea, som er født i 1876, også uden at moren var gift. Og Karen Dorthea selv, hun får også et barn ud fra ægteskab i 1898, nemlig Peder Christian Pedersen. I alle tre tilfælde, så er barnefaren egentlig kendt og noteret ind i kirkebogen, men det har altså ikke... Det har altså ikke fået de der fædre til at gifte sig med mødrene alligevel. Og det var et stort problem og en stor skam at få børn ud fra ægteskab på det her tidspunkt. Men det er jo anderledes betydende for kvinderne end for mændene, som jo sådan set, til trods for at de måske erkender deres faderskab, alligevel kan fortsætte deres liv på almindelig vis. Historierne om de her kvinder og alle mulige andre historier om personerne, der har boet her i Vierslevhuset, dem vil vi ved at samle og vil lægge i en bog, så man kan sætte sig ned i nogle af stolene herinde og læse historien om de beboere, der har haft deres gang i huset.